Georg Sørensen, ny sæson i Aalborg Pirates-målet. Hvad kan vi forvente os af Aalborg Pirates i den her sæson? Ja, lidt af det samme som sidste år. Jeg regner med, at vi kommer ind og vil gerne have meget puk, og så vil de jo kæmpe 100% for en sejr hele tiden, og være et hold, der altid vil være først på pukken og kæmpe hårdt den. Jamen altså, på holdets vejen håber jeg, at vi kan være med, hvor det er sjovt og stadig ligge i toppen. Det er jeg sikker på, at vi har en god gruppe drenge. Nogle gamle og nogle nye, som alle fungerer super godt sammen og har lært hinanden at kende rigtig hurtigt. Og personligt så håber jeg på at få en masse kampe og have det sjovt at udvikle mig endnu mere. Først og fremmest så er blevet bedre, og så er vi tre gode målmænd, synes jeg selv, og så presser vi hinanden, og så forhåbentlig får nogle kampe. Sidste sæson, der virkede kun til, at det var coronaen, der kunne stoppe jer. Der førte I med 18 point ned til nummer 2 i grundspillet. Jeg ved godt, at slutspillet er noget helt andet. Men har I ikke også et eller andet, der sidder i jer, og de gerne vil ud og bevise noget i den her sæson også? Jo, 100%. Nu er det en helt ny sæson, så den er glemt den forrige, ikke? Men ligaen er blevet stærkere, og der kom mange gode danske spillere hjem, ikke? Men vi har stadig et hold, mange af dem fra sidste år af, så vi ved, at vi kan lægge mere op i toppen. Ja, du får selvfølgelig også nogle af de kampe, men jeg tænker, hvor finder man som reservekeeper, som dig, der har været i Pirates i en del år nu, hvor finder man motivationen til dag efter dag at træne, og så kommer du måske ind og spille nogle få kampe? Altså, jeg elsker at være omkring holdet, og elsker at spille ishockey, elsker at træne, og jeg er bare glad for, at jeg stadig kan få lov til at være med heroppe, selv efter så mange år, og så få kampe. Er det et spørgsmål om, at du også ligesom kigger på Geo, kan man sige, som keeper, og også skal lære noget af ham? Ja, han gør det godt, og Wolf han gør godt, og så bare lære, og så selv blive bedre. Så du har nogle forventninger eller nogle håb om, at du kan komme ind og spille en kamp? Ja, selvfølgelig. Sidste år fik jeg en halv træningskamp, og jeg synes, det gik rigtig fint, og så håber jeg på at få chancen igen i år. Og målsætningen for dit eget vedkommende og forholdet? Det er svært at sige nu, når vi ikke rigtig har været i gang, men vi har en målsætning. Vi ved, at vi har et godt hold, og vi vil gerne ligge op i toppen. Og for mit vedkommende, det er at stoppe pucken. Det er egentlig det vigtigste, ikke?